Så holder jeg ved betalingsautomaten og har lige kørt mit kort igennem. Og så er det bare at vente til at porten går op, og så skal bilen vaskes. Så er vi i carwashen. Scheisse. Børsten de kører tilbage her. Og så starter de. Begge sider. Wow. Så bliver der lige vasket om foran. Kommer vand på. Det ryster lidt i bilen. Vinduerne, de er godt våde. Jeg tror, at børsten lige kommer igen. Ved at vaske bagruden der er. Godt så. Træt af. Hvad sker der så? Jeg tror at børsten lige kører frem igen. Så får vi lige noget vand på her. Kommer der. Okay. Ja, så venter vi bare. Bum, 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 bum. Tror jeg så, nu kører den op, porten op, så skal vi egentlig bare have tørret bilen nu. Så nu kører vi lige lidt frem her. Da-da. Står og blinker grøn. Står fremad. Vi skal lige bakke lidt. Vi kom lidt for langt frem, kan jeg se. Bakke op. Sådan, stop. Yes, det gør vi. Stop motoren. Yes. Fedt. Kommer den store tørremaskine. Fedt, fedt, fedt. Yes. Thank you.
blev lige tørret. Det var ikke dejligt. Bagruden skal også tørres. Yes. Han kommer tilbage igen. Han kommer også op på den her side. Vi er taget forruden. Sådan. Så tror jeg sgu, vi er færdige. Yes. Porten kører op.